Hvad er jeres navn? Hvad er bedst for dig? Det er et projekt, hvor man kan få en mail. Der er koordinator i Best Buddies, og man kan prøve at finde en match, så man passer sammen i det venskab. Og man kan, alle kan være med, der over 16 år, og man bliver matchet pige og pige med drenger. Hvem henvender Best Buddies sig til? Altså det henvender sig til udviklingshemmede, senudviklede eller mennesker med særlige behov, der har lyst til at være en del af vores projekt. Og så henvender den sig til frivillige i alle aldre, som har lyst til at arbejde med udviklingshemmede og har lyst til at være venner med udviklingshemmede. Det er det heldigvis rigtig mange, der godt kan lide for hende. Vi har i Aarhus 19 par. Hvem fik ideen til at lave Best Buddies? Altså ideen stammer faktisk fra USA. Den er mange år gammel. Vi er tilbage fra 89, faktisk det år, som min mand er født. Der er opnået i USA. Og så for 3 år siden, der har Leo og Ulf og Tilly Gladland er taget til Danmark. Stadig kaldet det Best Buddies, fordi det er i 50 lande, og de ligner hinanden. De Best Buddies der er rundt omkring i Europa og over USA. Hvor mange medlemmer har I? I Aarhus, der har vi sådan 19 par, der er matchet med hinanden. Udover det, der har vi lige nu 11 kvinder, frivillige kvinder på venteliste til et match. Og vi har en mand, og vi har udviklingshemmede piger, der har vi. Altså, jeg har lige taget talt dem hjemme, jeg tror, vi har 9 udviklingshemmede kvinder, som står på venteliste til en. Og nok 11-12 mænd, ja, i forskellige aldre. Altså, den yngste mand på ventelisten er de udviklingshemmede lige nu, han er 20, og den ældste er omkring 50. Og lidt det samme med pigerne. Ja. Hvad fik til at søge om Best Buddies? Det er fordi, jeg har så mange venner og veninder her i Aarhus. Så tænker jeg, at en Best Buddy, det kunne være en sådan en som mig. For mig? Ja, for mig. Og så søgte jeg så om det. Så fandt jeg så en. Så mødtes vi så første gang, og det var bare lige noget. Så er vi bare været den sådan. Ja. Fordi man kan gøre alt noget, når man har lyst til. Ja. Vi prøver at matche dem lidt til i forhold til, hvad man godt kunne tænke sig. Så hvis der er nogen, der godt kan lide fodbold, så prøver vi at finde en, der godt kan lide fodbold. Og prøver at matche dem lidt med nogen, så man har samme interesser. Og nogen er lige gamle. Ja. Hvad laver du sammen med din Best Buddy? Vi går til biografen, når man var med Ose, når man var shoppe. Vi laver alt muligt sammen. Nogle gange så er I sammen med os koordinatorer, hvor vi laver en. Ja.
et arrangement, hvor vi er ude og ude, eller i aften skal vi faktisk ud og spise. Har I hørt om vores næste by før? Altså, jeg har ikke hørt om det. Jeg har ikke hørt om det før nu. Jeg kender det så godt. Jeg kender det fra Thomas, og jeg kender det godt. Hvad synes I, vi skulle skrive om til vores netby? Jamen, jeg kan meget gerne skrive os. Jeg kan skrive om, hvad vi er. Jeg kan også skrive om, hvad der sker under en sådan hus. Jeg tænkte, jeg kunne godt få lov til at komme med en gang, hvor vi laver fællesang så mange, og så spørger nogle af dem. Hvad vil du tage? Det kunne da være meget sjovt at lave det i interview. Rundt på, men det tror jeg, jeg er i forvejen rundt på aktivitet, som han er i på. Jamen, tak skal I have. Kom.